Godt håb. Solvej kalder, skifter. Godt håb. Solvej kalder, skifter. Vi skal ikke dvæle længe ved introduktionen af denne udsendelse, og heller ikke ved musikken fra Per Gønt, Solvejs sang, som det her afsnit hedder, af Edvard Grieg. For strengt taget så handler det her kun om Ib Michaelsen, der for snart mange år siden ydede en jættestor pionerindsats, både for den maritime radiokommunikation og for indførelsen af tv i Grønland. Sidste lørdag fortalte han om sin barndom, som lillesøsteren kun med nød og næppe overlevede, og om vejen til Grønland, som til sidst førte ham til Nanortalik. I dag starter vi dog med den sidste tid i Prins Christianssund, inden han nåede frem til civilisationen i Grønlands sydligste by. Jeg mødte jo mange forskellige mennesker, blandt andet Janus, en rigger, og hans hold, som rejste rundt på stationerne om sommeren og reparerede det, som var ødelagt om vinteren af stormene, og som jeg kun havde udbæret sådan midlertidigt for, at det skulle hænge sammen. Han var også en utrolig lærermester. Han lærte mig uhyggeligt meget om taljer, om hvordan det skulle skrues sammen, og det virkelig skulle holde til de påvirkninger, det fik derop. For det var jo helt uhyggeligt, hvad det blev udsat for. Det er sjældent, at nogen oplever sådan et uvejr, som det kan være sådan et sted der. Jamen, vi var jo på mange forskellige ture rundt omkring deroppe fra og sådan noget der. Jeg har en sjov oplevelse. Jeg har ikke været på Prins Christianssund i mere end, tror jeg, et par måneder. Så lidt længere inde i Prins Christianssund, nærmere mod Frederiksdal, altså op ad vestkysten, ikke? Der ligger en lille udsted, der hedder Abiladok, og der har de jo udstedsradio. Dengang var det sådan en gammel MP Pedersen radio med rør i, og de havde deres eget lille elværk stående ude i baghaven der til at give strøm til den her radio. De skulle så, alt hvad der skulle bestilles af varer via KGH og sådan noget, det foregik igennem Prins Christianssund, fordi han kunne ikke nå Nanortalik radio derfra Abiladok på grund af fjellene, men Prins Christianssund, den gik det fint med. Men så var aftalen jo altid sådan noget der, at hvis man ikke havde haft radioforbindelse med sådan et udsted i et par døgn, så skulle man sejle til udstedet for at se, hvad der var galt. Og i Abiladok var der ingen fiskekutter med radioer dengang, og de der KGH's kutter der, blandt andet Søkongen og hvad de hed, dem der sejlede der i Nanortalik dengang, jeg kan ikke huske navnene på dem længere, de havde åbenbart ikke været der. Så vi bestemte os for at starte den der gyngehesten. Det er den der 30-fods kutter der. Og der skulle jeg så med som tekniker for at finde ud af, hvad der var galt med den radio der. Det gik også fint. Vi sejlede i 12 timer igennem Prins Christianssund. Vi havde strøm med os et sted, men når man kommer ind i det smalle, inde i Prins Christianssund der, så vi sejlede måske, det ved jeg ikke, 1 kilometer i timen eller sådan noget der, lige på det smalle stykke. Der var enorm strøm der. Og jeg troede altså, at det her, det var min sidste dag af det her. De her strømvirvler og bølger og sådan noget, der stod omkring der. Og så kom der sådan et isgods drønende forbi en med sådan en fart på. Det går aldrig. Og Jens han sejlede sådan helt ind. Jamen, havde man haft en åre, så man stod og mærke fjeldsiden derinde. Så tæt var vi på for at komme lidt i medstrøm også der. Men vi kom igennem det hul der. Og så ind til Abiladok der. Der var vi så inde mørk aften. Det var fuldstændig bælmørkt. Der var ingen gadelys derinde i Abiladok eller noget. Og der stod så også de her udstedsmennesker, der var der blandt. Og så kom Emil. Han hed Emil, men hans efternavn, det kan jeg ikke huske, ham der var udstedsbestyrer. Men de kom så ned og tog imod os, og vi blev inviteret op og spise, og vi fik at vide, hvor vi skulle sove hen. Vi sov i tømmerværkstedet, og det var der, hvor grønlænderne, de reparerede deres sejldusjoller og deres små motorbåde og sådan noget der. Og der var sådan et par rum der, hvor vi kunne sove. Og Ida, der var en ældre dame, nu synes jeg, at det var ældre dengang. Hun var gode venner med Jens Daneborg. Jeg tror også, de havde et barn sammen. Men Jens han skulle så hjem og sove hos Ida, og handymanden og jeg, vi skulle så sove op i tømmerværkstedet. Og vi kom så op til Emil op i hans hus deroppe, og vi fik stegte ryber. Det var første gang, jeg fik stegte ryber, det var der. Og det var altså rigtig godt. Og så fik jeg så også noget imjak, altså rigtig hjemmelavet grønlandsk imjak der. Og vi blev jo sådan lidt tullet af det der. Men der var jo så et papir, der rendte rundt og hvad skal man sige, passer os op og sørgede for, at vi fik noget at spise og sådan noget der. De snakkede jo på grønlandsk alle sammen, så det var jo svært for mig at følge med i, hvad der skete der. Men jamen så endte det med, at jeg ved ikke, på en eller anden, så var jeg ude i køkkenet, og der stod så de her piger, og den ene af dem der, hende kom jeg sådan til at stå sådan og klappe lidt på, sådan noget der.
Sådan bare, jeg havde ikke haft nogen tanke med det. Og det viste sig så senere, da vi skulle ned og sove på det her tømmerværksted, så var vi gået i seng. Og handymanden, han lå inde i det ene værelse, og jeg lå så i det andet værelse der. Og lige pludselig så kunne jeg sådan høre, at det puslede et eller andet sted. Jeg kunne bare ikke rigtig bestemme, hvad det var. Og så gik døren op ind til mit værelse der, og der kom hende pigen ind der og kravlede op i køjen til mig. Og det var så mit første kendskab med de grønlandske kvinder. Dem havde jeg ikke haft kontakt med før. Så det var en hyggelig nat. Og vi snakkede da vældigt, og så fik jeg så dagen efter der, så fik jeg lavet radioen, og så skulle vi så sejle videre tilbage til Prins Christiansund. Og så havde Jens så været så heldig, så han havde valgt tidspunktet for vores afrejse, sådan at vi havde medstrøm næsten hele vejen igennem fjorden der. I hvert fald ind igennem hullet der, der fik vi simpelthen medvind, så at vi strøg igennem der med speedbådsfart. Hvorfor flyttede du fra Prins Christiansund? Jamen, der skete jo det, at vi var mange på stationen om sommeren. Om vinteren var vi ikke så mange, der var vi kun omkring 10 mand, men om sommeren, så var der jo nogle 20 mand, fordi der kom håndværkere, der så skulle hjælpe til. Og så kom der også kifakker. De skulle så være med i køkkenet, fordi der blev så meget at lave. Og der kom så også en pige der, som jeg kom til at kende, og som jeg havde med ude i fjeldet nogle ture og sådan noget der. Og så blev vi enige om, efter nogle tid, at vi skulle prøve, om vi kunne finde ud af at finde et eller andet i Nanortalik, og så flytte dertil. Og jeg havde sådan en eller anden idé om, at jeg kunne godt tænke mig måske at lave en radioforretning, eller radioværksted eller sådan noget. Det gik jeg med en drøm om, at det kunne jeg nok godt tjene lidt ved. Og så havde jeg egentlig tjent rigtig godt, fordi lønnen på Prins Christiansund dengang, den var rigtig god. Der blev lagt mange penge til side der. Du kunne jo ikke bruge nogen penge jo, andet end at sende blomster til mor og far via et eller andet selskab der, ikke? Og det var så Marie, som senere blev min kone. Du har været i Prins Christiansund i 2,5 år, og nu var du så kommet til Nanortalik. Hvad skete der i Nanortalik? I Nanortalik, der skete jo mange ting. Det var blandt andet det første sådan rigtig grønlandske samfund, jeg kom i kontakt med, sådan, hvor man levede sådan på normal vis. Men en ting, der gjorde det nemmere for mig, måske end så mange andre danskere, der kommer der, det var, at jeg ude på Prins Christiansund havde nået at lære en lille smule grønlandsk. De der kifakker, både mandlige og pigerne, der var derude, de havde lært mig grønlandsk. Sådan i hvert fald så, at jeg kunne forstå og sige noget, uden at folk de grinede helt vildt af mig. Så det gjorde jo, at der kom en dansker, men han kunne godt forstå, hvad de sagde. Så jeg havde mange sjove oplevelser lige i starten, hvor de begyndte at snakke sådan lidt om en på grønlandsk, så kunne man så lige pludselig vende sig om og svare igen. Så det var der mange, der grinede af. Men vi havde så købt et hus nede i den gamle ende af Nanortalik, nede imod kolonihavnen i Nanortalik. Foran vores hus var der sådan en rimelig stor slette med kæruld og sådan noget. Der var ingen bebyggelse. Og vi havde en rigtig fin udsigt til den gamle bydel. Huset, vi havde købt, det var ret stort af grønlandske forhold at være. Der havde boet en kateket, som var død, og han havde fået bygget til nogle gange, så huset, det var sådan lidt hængt på af forskellige ting der. Det var nok heller ikke de bedste materialer, det var lavet af, men det var nu det. Og jeg indrettede mig med radioværksted og salg af grammofonplader og sådan nogle ting, sagde jeg der. Og det gik jo vældig fint det første års tid, hvor jeg reparerede radioer i stridestrømmen, fordi det rygtes jo, at nu var der kommet en radiomand til byen, og han kunne så reparere alle deres gamle batteriradioer og alt muligt. Så det kom fra nær og fjern. Men det æbbede jo sådan på et eller andet tidspunkt stille og roligt ud. Det vil sige, det forsvandt jo ikke fuldstændig. Så jeg gik jo så og spekulerede på, hvad man så kunne gøre, og havde lidt kontakt med nogen. Og så mødte jeg en tømrer, som havde en mindre fiskekutter. Den fik jeg lov at leje af ham, og den tog jeg så ud og sammen med en grønlænder, og vi pilkede torsk ude ved Angisok og inde i mundingen af Desermnjøtfjorden og sådan noget der. Og på det tidspunkt der var der masser af torsk der. Vi kunne jo med sådan en line med 10 gummikroge på, der var i hvert fald 9 torsk med op der, og det var jo sådan en pæn størrelse. Så det tjente vi egentlig ret godt ved. Vi fik jo også mere og mere kendskab rundt omkring i byen til folk og sådan noget. Der blev mere og mere nære venner med mange af grønlænderne. Blandt andet Enoch Ludvigsen, som var fører af politikutteren i Nanortalik. Og han havde sin egen lille fiskekutter, også sådan 30 fods, som hed Antonia. Og vi havde ikke
boet der i så lang tid, fordi Marie, hun kendte jo mange af beboerne i byen. Hun var jo fra Julianehåb, jo, så hun havde jo sådan nogenlunde godt kendskab til Sydgrønlands befolkning. Og vi blev så inviteret med ud på sådan en søndagstur, hvor Enok og hans lillebror og hans far og mor og sådan noget der. Hans far og mor, det var sådan rigtigt, man sådan forstod ved grønlændere, sådan store nogen, og så boede de i et lille bitte hus nede i den gamle ende af Nautavik. Men vi skulle alle sammen ud og fiske der, og vi sejlede ud ved Angesok, sådan ud af mundingen, ude forbi Jakobinehugen og ud i strædet derude. Og der fangede vi så en 10-20 torsk eller sådan noget der. Mere skulle vi ikke have. Og jeg vidste jo så ikke rigtigt, hvordan den her tur den skulle ende. Men på en eller anden måde, så begyndte jeg at få det dårligt, fordi der stod sådan en gammel dønning ind ude fra Atlanterhavet. Og den var sådan 8-10 meter høj, den her dønning. Men der var ikke en rynke på vandet. Det var fuldstændig spejlblank, ligesom sådan en spejl, der bølgede sig op og ned der. Og de her rusjeture der, det kunne jeg altså ikke rigtig med. Men så vendte vi så om og sejle ind i mundingen til Sermjotfjorden. Og så Enok, han havde 2 primusser stående i styrhuset. Der havde han sådan 2 store aluminiumsgryder der var helt fuldstændig kulsort udvendigt. Og så kom torskene deroppe i, og der kom kartofler i og noget andet også. Og sådan. Og så siger Enok, nu skulle vi ind til land og finde en tallerken. Nå, så det var tallerkener. Og jeg kiggede jo efter tallerken, jeg kunne ikke se nogen tallerkener. Men vi stoppede, og han fandt sådan et sted, hvor vi kunne lægge fiskekutteren til. Han har åbenbart kendt det i forvejen, fordi han vidste lige, hvor han skulle sejle hen. Og det kom vi andre jo også til at kende sådan nogle steder der. Så der kunne den her 30-fods fiskekutter ligge fint med en strik i begge ender ind til land. Og så gik pigerne rundt og kiggede og sådan noget der. Og så kom Enoks kone tilbage, Antonia der, og siger, her, vi skal derhen. Og så kom Enok med den ene gryde, og lillebroren med den anden gryde der. Og så havde de fundet en sten, der af naturens hånd var blevet hulet ud, og den var helt fyldt med vand fra tidevandsskiftet, og det viftede de så ud med hænderne, det her. Og der hældte de så begge grydernes indhold ud i denne her tallerken der. Og der får de over, både store og små, over den her gang torsk der. Så det var middagsmaden serveret i det grønne. Det var første gang, jeg oplevede det. Siden har jeg selv benyttet det der på den måde der. Men vi blev jo vældig gode venner med Enok der. Jeg var tit med ude at sejle, og jeg fiskede jo så selv. Og på et tidspunkt, så mere vil jeg jo have mere nogle gange. Så købte jeg et 9-fods bundgarn af KGH. Og der lejede jeg så en 30-fods fiskekutter af en anden, der havde en 30. Den var så større end den, jeg havde sejlet med før. Og det gik jo fint. Der om foråret, der var masser af torsk inde i Sermjotfjorden der. Bundgarnene, de var jo ved at kendre på, så meget var der. Og vi sejlede mange gange inden fra vores bundgarn. Det stod sådan inde i nærheden af elven op til søen derinde midt i Sermjotfjorden. Vi havde nogle gange 10 tons med hjem, og det var sådan, at vandet, det var sådan, vi lige var ved at løbe ind over dækket på kutteren der. Og så en af de sidste gange, vi var derinde, så kom der fejl på motoren. Det var en 30 hestes hundestedmotor. Der gik der hul i vandkammeret ind til cylinderen. Der stod simpelthen en dampsøjle op af den her motor, men motoren den kørte faktisk bedre, end den gjorde, bare ved at køre på ren diesel. Og så da vi kom ud i nærheden af Jakobinehugen og derudaf, så kunne jeg se, at der var store is. Nu var der så kommet store is i, så vi zigzaggede sådan. Men man skulle ikke kringe ret meget med den her kutter før, så begyndte vandet sådan mistænkeligt at løbe op på skibssiden der, så det var ikke så godt jo. Men vi kom der hjem med alle de her fisk, og det gav jo en bunke penge og så der. Jamen, så næste gang vi kom ind til bundgarnet, så var bundgarnet væk. Der var nogle anker og nogle tønder og sådan noget der. Der havde så været isbjerg igennem den. Og det var så slut med fiskeriet der. Så havde vi ikke flere penge, fordi at jeg skulle betale afdrag på det her mistede bundgarn. Og det var der jo ikke noget at gøre ved, så jeg måtte jo i gang med både det ene og det andet. Og så gik det sådan rask ned ad bakke. Så blev Marie syg. Missy Sut havde været der. Det var Røggenskibet, der sejlede rundt og undersøgte folk for tuberkulose dengang. Og der havde de fundet nogle pletter på hendes lunger. Så hun blev sendt til Julianehåb for kontrol på sygehuset Julianehåb og kom tilbage og havde fået at vide, at hun havde tuberkulose. Så hun fik en masse medicin, og når det her medicin var brugt, så skulle hun så til Godthåb og opereres. Jamen, så skete der jo mange andre mærkelige ting. Ligesom for at holde sulten fra dørene, så fandt vi på at også lave en lille kaffebar.
Og der, hvor jeg så havde værksted før, det skrømpede jeg så ind til ikke at have så meget værksted, men så lavede vi det som en lille restauration og sådan noget der. Og vi bagte franskbrød, og vi bagte noget rugbrød og sådan forskellige ting. Og der kom håndværkerne, de kom der og spiste, og Marie, hun lavede mad til dem og sådan noget der. Og på grund af den her, der havde jeg jo den der radio, jeg havde købt inde på Vesterbrogade, inden jeg rejste til Grønland, den havde jeg jo fået eftersendt op til mig, for den havde jeg stået hjemme hos mor og far. Den har jeg fået stor glæde af, fordi inde i Narsaq, det der hedder Dyrnæs, dengang at GGU, de havde efterforskning af uran og sådan noget der havde de lavet en lejr inde i noget, der hed Dyrnæs inde ved Narsaq. Og der var min spejderkammerat, en der hed Lillebror, han var med som mekaniker, og han havde også sådan en radio med, eller det vil sige, det var stationens radio, han brugte. Og ham kunne jeg så snakke med på min radio hjemmefra der. Og det var så rygtes over for de her engelske geologer, at de kunne få franskbrød. De ville jo så gerne have franskbrød, de her englændere. Så en dag så landede der sgu en helikopter ude på... det var dengang, man fløj i de her små helikopter med sådan en glaskugle, og så halerotoren sad på sådan et rørstativ, der var ligesom... Det var sådan en lille insekt næsten. De landede på en lille ø, der var lige uden for Nanortalik. Og så rodede de ind og kom op til os og spurgte, om vi kunne lave noget franskbrød til dem, fordi det ville de gerne have. Og de havde mange geologer rundt omkring i fjeldet ved Nanortalik. Og det er nok også dengang, at de har fundet guldminen, altså fundet de første forekomster af guld der ved Kirkespir inde bag ved Nanortalik. Så vi gik i gang med at bage, og der landede den ene helikopter efter den anden ude på den her ø, og de rodede ind, og vi havde franskbrød i balje og i kasser og alt muligt ud til de her englænder, og så fik vi lidt penge hjem på den måde der. KGH, de havde jo selv et bageri nede i den gamle kolonihavn, men de lavede kun rugbrød, så det gjorde jo ikke noget. Så vi reddede jo livet der, men det gik stadigvæk ned ad bakke. Til sidst der var der en periode, hvor vi nærmest ikke havde noget at leve af. Så vi var nede i fiskehuset og hentede torskehoveder hver dag, for at få noget i det hele taget at leve af. Hvordan kan det være, at det gik så galt? Var det uheld med bundgarnet? Ja, det var blandt andet det, og så at vi havde fået konstateret det her med, at Marie var så syg, så drak hun mere og mere. Så begyndte hun ligesom for at dulme det der, så begyndte hun at drikke meget, og det kostede jo mange penge. Selvom vi lavede et imjak selv der i næsten som et bryggeri, så kunne det altså ikke klare det. Altså de penge, vi havde der, det slog ikke til. Men tiden gik jo så, og jamen, jeg tjente lidt her, og jeg tjente lidt der, og så en vinter var jeg inde og hjælpe Egon Jensen inde i Saputit, inde bag ved Dasiusak. Han havde et forholdersted derinde, utrolig flot, skønt sted derinde, hvor hans kone, hun var økonoma på sygehus i Nanortalik, og hende kom vi så i kontakt med, fordi Marie så kom så tit på sygehuset, og på den måde mødte jeg så hende der. Og så nogle gange, så havde Egon, han havde brug for hjælp derinde. Så var jeg med ind og hjælpe med både at bygge lader og mange ting. Han fik blandt andet nogle af de der barakker fra Narsarsuaq, som man dengang kunne få til næsten ingen penge, så at lave om til forstal. Så der fik vi også lidt ud af det, og vi fik noget forkød og sådan noget der. Så på den måde klarede vi livet. Men så blev Marie jo sendt til Godthåb, og der er vi hen i enden af 63. Vi blev gift nytårsaften imellem 1962 og 1963. Det var simpelthen af den grund, at sådan nogle ting, det døjer jeg med at huske. Så det var en meget fin måde at gøre det på. Så var jeg altid sikker på at kunne huske bryllupsdagen. Det er nytårsaften, ikke? Men så blev Marie jo så syg, så hun blev sendt til Godthåb der i efteråret 63. Der blev hun sendt til Godthåb. Og så var jeg jo så alene hjemme hele vinteren der i Nanortalik. Og jeg forsøgte så at fiske lidt selv. Og jeg var jo i en periode der midt på vinteren, omkring jul, nytår og december, januar der var jeg den eneste, der var ude at fiske der, så jeg var meget populær med at sælge fisk ned i kolonihavnen til byens befolkning der. Så når de kunne høre, at jeg var på vej hjem, så var der altid mange mennesker nede på kajen der. Men jeg synes, det var ved at blive noget kedeligt noget der. Så fik jeg et brev fra Marie, at hun syntes, hun ville gerne se mig, og det kunne jeg slet ikke se, hvordan jeg skulle komme derop. Jeg havde ingen penge, og jeg havde slet ikke mulighed for at komme sådan nogle steder der. Men så en dag, så kom jeg i snak med Enoch, og Enoch han ville gerne have sådan en større fiskekutter. Han havde jo en 30-fods fiskekutter, men han kunne kun finde ud af det ved at komme til Godthåb, og han havde heller ikke så mange penge at gøre med dengang. Så vi blev enige om, at ved fælles hjælp, så tog vi hans fiskekutter og sejlede til Godthåb. Og det gjorde vi, jeg tror det var den 4. januar 1964, der sejlede vi fra Nanortalik med kurs mod Godthåb, og der ankom vi der en gang i slutningen af januar måned.
Og det var lidt af en barsk tur der. For det første, så havde vi jo ikke sådan penge med, så vi kunne fylde tanken op sådan hele tiden. Så når vi var ved at være kørt tør for brændstof der, så måtte vi jo fiske, og så ind og sælge fisk. Jeg husker en gang, hvor vi var kommet til Frederikshåb, og det var åbenbart en meget svær tur, fordi der hedder det ikke Umanak, der ved Arsuk, Grøndal, der går sådan en pukkel ud i vandet der, hvor man om sommeren kan sejle bagom igennem sådan en kanal, der er bagom der. Nyboskanalen, som går bagom hele det der fjeldparti der kunne man sejle igennem om sommeren, eller hvis ikke der var noget stor is. Og det løb vi så an på, men det viste sig, da vi kom ind i randen derinde, så stod der jo et kæmpestort isbjerg derinde. Så vi måtte jo en hel dag uden omkring for at komme helt ud i Davidstræde og rundt om den her store og ind forbi Grøndal og Evitut og den vej der for at komme over til Arsuk, og der var vi så over, og så næste dag futtede vi videre til Bermjø til Frederikshåb. Og der var så lavvand i olietanken på det tidspunkt der, så vi havde olie til at sejle ind i en fjord, der var lige syd for Frederikshåb. Og der var vi inde og fiske rødfisk, og der var vi rigtig heldige. Vi fik nok et tons rødfisk der på en dagsejlads derind. Og det var jo simpelthen på 400 meter vand eller sådan noget der. Vi kørte ned, og vi hæv op. Det tog en evighed, inden at man fik krogene op der. Men der var fine rødfisk på der. Så der fik vi penge både til mad og til olie. Og så om aftenen, der var vi over at drikke kaffe over på Søkongen Abbara. Den lå i Frederikshåb. Det var jo Knud Rasmussens gamle skib. Det havde jo været hans skib dengang, at han var i Thule og alt det der. Men den var så sat ind som ligesom sådan Gununga og Diskut sejler i dag, eller gjorde dengang jeg var deroppe. Og der var vi så over og få kaffe, og det var fint nok der. Men så i løbet af natten, så friskede det op med vinden der. Men Søkongen var jo væsentligt større end sådan en 30-fods fiskekutter der. Så vi lurer lidt på, om vi skulle vente med at sejle. Og så siger ham skiberen der, som i øvrigt var en fra Julianehåb, en meget kendt skipper der. Han siger, at vi kan bare lægge jer i læsiden, og også når vi skal forbi Frederikshåb Isbrink. Og så kunne vi så ligge der. Og så kom vi godt nok afsted der. Men jeg skal godt nok love for, at det blev noget af en køretur. Han sejlede ikke så stærkt, fordi han kunne gå hurtigere end os. Men vi fulgte sådan lige med i kølvandet, i læsiden af ham der. Og vi kom også forbi, og vi kom til Fiskenæsset, så det var godt nok. Så skilte vores veje der. Han fortsatte mod Godthåb, og vi tog fra Fiskenæsset til Polarøl og til Færingehavn, og så var vi der i en dags tid lige for at få noget olie og få noget at spise og sådan noget der. Og så gik turen så videre til Godthåb, hvor vi var der sidste januar, og hvor jeg så kom ned på Dronning Inges Hospital, Saner, som det også hed dengang, og hvor jeg så mødte Marie derefter. Og der var hun blevet opereret der i lungen og havde fået fjernet det halve af den ene lunge. Hvad så? Blev du så hængende i Nuuk? Jamen, Marie, hun havde jo været meget fornuftig. Hun havde jo været rundt i byen. Hun havde jo ikke haft noget at lave der, mens hun gik der i Godthåb der. Og hun har jo åbenbart været tørlagt, sådan at hun vidste, hvad det var, hun gjorde. Men hun havde så været op ved Ole Vindsted, radioforhandleren, der var der dengang, nede ved siden af Oles varehus og det der. Og der har hun været nede og spørge ham, Ole Vindsted der, om han havde brug for en dansk radiotekniker, fordi hendes mand var dansk radiotekniker. Og det havde han godt nok undret sig lidt over, at der kom en grønlandsk pige og spurgte, om han havde brug for en dansk radiotekniker. Men da hun så havde fortalt ham, hvordan det hang sammen der, så, jamen han kunne bare komme. Så den efter, så var jeg så nede og snakkede med Vindsted, og jeg var ansat med det samme. Og en uges tid efter, der sejlede Enoch så tilbage til Nanortalik sammen med hans lillebror og besætningen der, med tilsagn om, at han kunne godt søge om en større fiskekutter. Og det fik han så også senere hen. Men jeg kom så ned til Vindsted, og Vindsted havde et værelse ovenover sit værksted, og der fik jeg så et værelse op og kunne bo deroppe. Og der kom Marie på besøg der, så længe hun var på sygehuset. Men i mellemtiden havde Marie sådan været rundt og kigge på sygehuset, og vi havde ikke fået nogen børn. Der var ikke tilløb til, at vi kunne få børn åbenbart. Så Marie havde fundet en lille pige, som var ud af en meget stor familie, som havde 12 eller 13 børn i forvejen. Og vi måtte gerne adoptere den her pige, hvis det var sådan, at vi ville det. Og jeg var med hen og se Solvej for første gang, som hun kom til at hedde. Og på den måde fik vi så vores Solvej. Vi adopterede hende. Var hun nyfødt? Nej, det var hun ikke. Hun var vel knap et halvt år eller sådan noget der. Og det var helt fint. Så
Jeg arbejdede hen hos Vinsted og fik en god løn og sådan noget der, og kom vældig godt i trit med Vinsted. Vinsted, han var også sådan en naturmand. Han havde jo i øvrigt været fangstmand op på station Nord dengang, at den ikke var slædepatruljestation, og nogle andre fangststationer op på Østkysten, som var ejet af nogle norske firmaer og sådan noget. Jeg fik mange historier om hvad han havde oplevet deroppe på Østkysten. Så han var en rigtig naturmand, så vi gik meget godt i spænd, og vi lavede forskellige sjove ting indimellem og sådan noget der. Blandt andet eksperimenterede vi også lidt med fjernsyn og sådan noget der. Vi fik jo så det her Solvej der, og Marie hun boede så op ovenpå nogle gange, indtil hun blev udskrevet fra sygehuset. Og så fik vi så en billet tilbage. Vi havde jo stadigvæk vores hus i Nanortalik og var bosiddende dernede. Så en dag var jeg jo nødt til at sige farvel til Vinsted. Det har nok været i april-maj måned der i 64. Og det var Vinsted ikke så glad for, men det var der ikke noget at gøre ved. Og vi havde så også lavet en aftale om, at skulle det gå skidt i Nanortalik, så skulle jeg bare telegrafere til ham, og så skulle han sende penge til os, og så kunne vi komme tilbage igen. Og så skulle vi nok finde ud af noget der. Og vi fik pakket, og vi startede ned på havnen og blev puttet ombord i sådan en meget lav båd og sejlede ud til en Catalina. Og så, det var jo dengang EPA, de fløj med de her hvide Catalinaer der. Og så fløj vi fra Godthåb nedover. Vi skulle lande i Grønnedal som første sted. Og jeg husker, at vi havde fået mælk med til Solvej i sutflasker, sådan fine glasflasker der. Og det larmede jo, det var jo ikke nogen lydsvag flyvemaskine, denne her. Og Solvej, hun skreg, og hun kunne overdøve de her 2 store 12-cylinder motorer, der sad ovenover og så drejede rundt. Så jeg henvendte mig så til mekanikeren, og han sad sådan op imellem motoren. Der er sådan et specielt sted på sådan en Catalina, hvor mekanikeren han sidder. Og der fik jeg så fortalt ham, at vi skulle have varme det her. Det rystede han på hovedet på. Så kom han tilbage et lille øjeblik efter. Han skulle have de her mælkeflasker. Fint, så. Og så gik jeg bagefter for at se, hvor han gik hen af. Så et eller andet sted deroppe, hvor han sad, der fiskede han sådan en slange frem, hvor glohed køleluft fra motorerne blev strømmet ud. Der tog han så nogle asbesthandsker på, og så holdt han den her sutflaske ned i røret der, og i løbet af ganske kort tid, så kogte mælken jo. Så Solvej, hun fik jo varm mælk der, og så faldt hun jo i søvn der. Men vi kunne ikke lande i Julianehåb på grund af store is, så vi blev sat af i Narsarsuaq. Og det var så første gang, at jeg var i Narsarsuaq. Og så kom vi næste dag, så kom vi så med Søkongen. Den var så kommet til Julianehåb og var dernede, så vi kom med Søkongen fra Narsarsuaq til Nanortalik. Og det er jo ligesom at køre med rullebil i gamle dage i Danmark, hvor de havde høns og grise og alting stående op på taget på rullebilen. Så var det ligesom her på dækket, der gik grisen og hønsene rundt og sådan noget der. Og det var altså virkelig meget fornøjeligt. Hvem var det, der havde husdyr? Jamen det var grønlænderne hernede i Nanortalik. De havde hønsegård. Det havde jeg også selv. I en periode, der havde jeg en sådan lille forhave, hvor jeg havde majroer og alt muligt. Og så havde jeg et lille hønsehus, hvor jeg havde nogle høns gående, som lagde æg. Og det var der mange af grønlænderne, der havde. Og så havde Egon inde i Sabotit, forholderen der. Han havde også høns og sådan noget der gående rundt derinde. Men kunne man da ikke købe æg? Jo, det kunne man godt. Men det var jo, altså, det var sikkert dyrt. Det kan jeg ikke huske, hvad prisen var på, men det har helt sikkert været dyrt. Og vi købte, dengang vi bagte, der bestilte vi jo hele trækasser med æg i. Der kom der sådan nogle trækasser med 2 rum i, hvor der så stod æggebakker i hver rum. Det brugte vi til at bage med, da vi lavede alle de her franskbrød og alt det der til englænderne. Men I blev jo ikke i Nanortalik. Nej, det var vi egentlig rigtig kede af, fordi jeg kunne godt lide Nanortalik. Og når jeg sådan snakker om Grønland, så er det altid Sydgrønland. Og lige stand, hvis jeg snakker med folk, der siger, at vi vil gerne se Grønland, så siger jeg, så må du vælge enten Sydgrønland eller Nordgrønland, for det er 2 forskellige ting. Der er is i den ene ende, og der er grønt i den anden ende. Men altså, vi skulle have noget at leve af, jo, og det kunne vi ikke af udsigten. Det kunne man ikke. Så vi bestemte os for at telegrafere til Vinsted, og vi var så heldige, at vi kom med Gunuaq på dens jomfrurejse, dengang at Gunuaq blev sat ind der i efteråret 64. Tak for denne gang til Iben Michaelsen, som afslutter sin beretning på lørdag, hvor det gælder Nuuk og en tid, som mange i hovedstaden kan huske. Altså Inuit på lørdag kl. 13.30. Ha' det godt så længe.